jeg tror, vi har hele tiden spillet musik sådan, fra da vi var helt små. Ja. Os alle sammen, faktisk. Ja. Og hvad, du kommer fra sådan lidt et... Jeg har gået på Steiner skole, så jeg har spillet blokfløjte og... Trompet. Og trompet og violin. Og, så det har ligesom hele tiden været der, men det skulle så blive til noget rebel noget, så begyndte jeg at spille guitar igennem en basforstærker. Spille en masse punk, gjorde det? Ja, jo, det gjorde jeg så. Jeg ved ikke, jeg er kommet sådan... Jeg har altid spillet trommer, og jeg er kommet sådan lidt rundt omkring, tror jeg. Lige fra jazz til blues, til metal, skulle jeg sige, uden dumpedal. Jeg kan jo... jeg bryster mig jo, kan man ikke sige det? Jeg bryster mig ved at være den, der forhindrer dig i at komme på konservatoriet. Ja, præcis. Fordi det, der skete, det var, at vi mødtes på en højskole i Silkeborg, der hed Performance House, der desværre er lukket. Hvor vi startede ud på sådan en helt klassisk musiklinje, hvor vi var 20 studerende fra hele verden. Og der gik vi lidt, og det er jo sådan noget med, der skal man spille funk, og man skal spille jazz, og man skal spille mærkelige taktarter, og du ender ofte med en koklokke over hjørnet, ikke? Fordi at de sjove instrumenter er taget. Og sådan startede vi at spille rigtig, rigtig meget, altså hver dag på den her højskole der i et halvt år. Og så lige pludselig, så var vi sådan... Så fik vi lige nok af det. Og jeg fik tilbudt et job på Escobar, det lå i Silkeborg, uden at have et band. Og så var vi ligesom, vi var så fem drenge, der hang ud. Ja. Og så var det sådan lidt, skal vi gøre det? Ja, kan vi godt. Ses. Præcis. Og så var vi sådan lidt sådan, hvad fanden skal vi spille? Og så, fordi vi havde 2 uger, tror jeg. Ja. Og så tænkte vi faktisk, at det skulle være The Doors Jam. Det tænkte vi, det kunne vi sådan lidt alle sammen godt lide. Men det endte så hurtigt med, at det havde vi simpelthen ikke tålmodighed eller disciplin til, at vi skulle lære deres musik. Så vi tænkte, at vi skulle bare på sejret. Ja. Og så lavede vi 5 sange, tror jeg. Var der noget covermusik med ind over den aften? Overhovedet ikke. Var der ikke det? Nej, vi havde 4 eller 5 sange, som vi skrev på en uge. Og de 4 sange, de skulle bare en time. Tror jeg. Så der var det blev rigtig langhåret en gang imellem. Altså der skulle fyldes noget ud, hvilket som også har sat sig i altså i hvad hedder det i fremtiden i Go Go Berlin live, fordi vi altid prøver at finde på noget nyt hver gang. Ja. Vi har altid været meget fokuseret på, at når man kom til en Go Go Berlin koncert, så var det ikke bare et eller andet backtrack, hvor det hele det var skåret ud, og der er præcis sat tid af, hvem der skal siges mellem numrene og sådan noget. Det var det allervigtigste for os, da vi startede. Ja, vi fandt ret hurtigt ud af, at hvis vi har det sjovt, så har folk det også sjovt. Og hvis vi begynder at ligne nogen, der har regnet den ud, altså det er altid det værste i alle former for kunst, det er, når folk de regner den ud. Og den der følelse af at stå til en koncert, hvor nogen har regnet den ud, det er noget af det mest kedelige, man kan bruge sin tid på. Så det har vi altid gjort meget for, sådan den der med lige at være ved at vælge hele tiden, kan være en god ting. Ja. Eller ikke hele tiden selvfølgelig, men have det element med i koncerterne. Altså, vi ved jo også godt, vi har også en idé om, hvad der sker, og det også bliver fastlagt igennem en tur. Og så på et eller andet tidspunkt siger vi, nu er vi begyndt at gøre den samme ting igen og igen, ud af malighed. Så skal vi lige vende kassen igen, så det kan falde ned på en ny måde. Ja. Og det sjove var faktisk, at dengang vi startede bandet, der var ikke, vi havde ikke lige sådan sat os sammen og sagt, men det er sådan her, det skal lyde. Det var sådan helt sådan spontant, bare sådan spille et eller andet på guitar, Mikkel, eller spille et trommegroove. Og sådan kan jeg for eksempel huske, at sådan, vores første single, dengang det var Raise Your Head, den skrev vi næsten lige i starten, som bare var os, og det, jeg tror måske det startede ud med, at der var en, der sagde, stop på det at spille det her trommebeat, og så der kom det guitar på, og så var det lige sin sang. Jeg fandt hele processen i guitarriffet på min Zoom-recorder, jeg havde dengang. Sådan alle de stadier, der er det riff, der er i den, sådan med, at det er virkelig sjovt at se til, altså, tilblivelsen af sådan noget. Sådan lige så stille. Altså først så er det bare meget, meget simpelt, og sådan, man kan mærke, at man sådan søger rundt i det. Det var vildt sjovt at sidde og høre sådan den der rejse ind i, og så lige, nå, der kom det der på, det er også fedt. Og det var ret fedt lige at gå igennem igen. Og sådan, hvad hedder det, og jeg er jo også apropos det der med, at vores vigtigste mål, det der med, at det aldrig måtte være ens. Og det fandt vi ser ud af, fordi vi begyndte at voldlyde justice på højskolen, og begyndte sådan at finde alt, hvad der, altså
interviews og hvad hedder det, live performance og sådan noget. Og det Justice altid har været gode til, det er det der med, at publik, altså de fucker publikum op. Ja. Altså du ved, sådan, man føler hele tiden, at nu går det galt, nu fejler det. Ja, det er ret utroligt, ikke? Fordi de er meget computerbaserede. De er, altså, der har været koncerter, hvor man har set, de ikke har haft stik i de forskellige ting, og sådan, så det har tydeligvis bare været backtrack, det hele. Men der er noget sejt i, at de kan få det til at føle sig, om det ikke er det. Jeg er egentlig skide ligeglad, om der er et backtrack. Jeg vil bare ikke vide, der er et backtrack. Altså, jeg vil ikke stå og føle, okay, de er godt nok underlagt en computer, dem her. Og det er Justice-mesterne af det også. Man kan sige, at de er udkommet med den video, der hedder Across the Universe, som er en sådan tur. Igennem deres første USA-tur. Fantastisk film. Den gav også virkelig blod på tanden for at komme ud. Den, og så Part of the Weekend Never Dies, om et band, der hedder Sovax, som også lidt det samme som det der Rowdy. Ja, de mister det også. Ja. De mister det også. Det er en rigtig dejlig ting. Ja. Generelt tur-video og sådan noget. Det er også Mac DeMarco's Pepperoni Playboy. Er også en fantastisk sådan skildring af hvordan det er at være på tur. Ja. At man får virkelig, når man ser den, ikke, så får man virkelig flashbacks til nogle af de der ture, vi har været på, ikke, hvor man bare render rundt og. Det er en fantastisk. Lunder. Jamen altså, det er så lol. Hashtag lol. Ja, virkelig. Vi, nej, men der er noget. Man kommer ind i en fantastisk boble på tur, og det indkapsler det ret godt. Det er sådan det der med at sætte sig i en bil. Altså, sæt sig sammen, jeg ved ikke, hvad vi er, vi 8, når vi er afsted? 7 eller 8. At man sætter sig ind i en bil og vælger at sidde i den i 8 timer i en dag, kommer man i en fantastisk sådan bubble mode ind i den der bus der, og der sker bare fantastiske ting, når voksne mennesker frivilligt vælger at sætte sig ind i en dåse i 8 timer sammen, ikke? Og man har jo ligesom valgt det. Det sker bare nogle, altså. Man får kulder, ikke? Jo, så, fantastisk kulder. Ja. Og det indkapsler Mac DeMarco ret godt. Så har jeg også bare et stort og blødende hjerte for Mac DeMarco hele tiden. Altså, han kan ikke gøre noget dårligt i din bog. Nej, det kan han virkelig ikke. Og han må godt snart udgive noget nyt, fordi jeg har skamhørt hans nye album så meget. Så Spotify har givet mig sådan en notifikation, hvor der står, det er for meget nu. Altså, det er altid været vores plan, altså lige fra da vi startede, det der med, at vi skal bare ud og spille. Fordi at, altså vi har prøvet altså, forskellige, altså før vi mødte hinanden alle sammen samlet, og haft alle mulige forskellige bands, som aldrig blev til noget. Og jeg tror, at, hvad, sådan, altså, hvad fanden gør man, altså hvis det ikke skal være den der, at der er helt magisk vis kommer pladeselskab og siger, det er fedt, og signer en, ikke? Så vi havde bare det med, altså i starten, vi spillede til alt. Altså efter en måned, tror jeg, efter vi havde landet banen, der satte vi en tur op i Tyskland, eller i Berlin, hvor vi havde en koncert på et hostel, og så tog vi vores instrumenter og en generator, og tog i en park og spillede for nogle mennesker. Og så var det ligesom en tur. Men den der, og vi lavede en efterskoletur også, så vi skulle bare ud og spille, ud og spille, ud og spille, ud og spille. Det var det, vi troede på. Var det, der kunne gøre det. Og så lige pludselig, så begynder snakken jo at komme, og der kommer flere mennesker til koncert, og så fik vi et management og booking, hvor vi var sådan, det er ikke bare Danmark det her, vi vil ud og se verden, og vi vil ud og spille. Jeg har aldrig sådan rigtig været myntet på, at Danmark, sådan, nu skal jeg bare slå igennem i Danmark, fordi jeg synes, at der er noget. Især noget radiokultur og noget musikkultur. Altså, bare i Tyskland, ikke? De er 80 millioner mennesker i forhold til 6, ikke? Altså, så, og det er jo lidt niche musik. Der er noget frihed. Jo flere mennesker, der er i en scene, jo mere kan du få lov at lave præcis det musik, du har lyst til. I Danmark har vi The Danish Curse, hedder den, i Tyskland. Den er kendt af pladeindustrien dernede. Som i, at vi aimer mod midten, fordi vi ikke er særlig mange mennesker. Sådan, hvad hedder det, P3-cursen, det der med, at du skal ligesom passe ind i den der, for at kunne leve af at spille musik, ikke? Og der er der bare noget stor frihed i, for eksempel at tage til Tyskland og de der ting, så kan du ligesom få lov at lave noget mere niche musik, og så stadigvæk have flere mennesker, end der er i Danmark, rent faktisk. Så det har altid været mål, det har også altid været det, vi vidste, vi kunne. Så, altså sådan, det er jo ligesom, der er ikke så langt fra øvelokalet til live, som der er fra øvelokalet til studiet, for os i hvert fald. Men det er der, hvor vi så for første gang
i vores karriere nu har valgt at ligesom har hævet 2 år ud til at, til at skrive et album og til at fordybe os i den proces, fordi det har altid ligget så nemt med live-delen, og det har altid, altså det har vi bare svømmet i, så nu skulle vi rent faktisk til sådan at træde helt på bremsen, som er en utrolig underlig ting for os. Lige pludselig sige, vi skal simpelthen ikke ud og spille live. Ja. Og så skal særlig vi særlig meget i hvert fald. Nej, det kan jo ikke lade helt være. Men så simpelthen fordybe os i det at lave plade, ikke? Fordi det faldt os ikke lige så nemt. Det der var med den første og den anden plade, det var jo mens vi var på tur, vi skrev dem, ikke? Første, og optog. Første, ja, præcis. Altså, så første plade var, der havde vi selvfølgelig skrevet en masse sange op til, ikke? Og så var det sådan noget spil, torsdag, fredag, lørdag, så studiet mandag, tirsdag, onsdag, og så repeat. Ja. Og anden gang var nærmest, fordi der havde vi nemlig turneret helt vildt meget, jeg tror, det var sådan cirka 120 koncerter, 2 år i træk. Og så skulle vi lige pludselig indspille en plade, hvor det var sådan, shit mand, altså vi har en masse sange, men de er overhovedet ikke færdige. Og der var det nemlig også noget med, nu har vi bare en måned til at skrive dem færdige, før vi skal i studiet. Og det fik vi nok af, den her gang her. Og deadlines og det der med, at der er nogen, der står og siger, nu skal singlen være færdig om 2 uger. Og så, så det er vi helt droppet nu. Ja. Og nu har vi siddet i næsten 2 år og arbejdet. Det man kan sige, der også har ændret sig meget den her gang, det er, at vi gik fra at skrive sangene til at tage ud live. Altså det var meget mentaliteten, det var sådan, hvordan ville det her virke på en scene, hvor den her gang vil vi rigtig gerne sige, det behøver vi overhovedet ikke tænke på. Hvordan kommer det her til at virke på en plade? Altså så det fik lov at være hovedsæde. Det kunne godt få lov at være underligt og contemporary og altså det kan være lige hvad det har lyst til. Du behøver ikke tænke på instrument. Altså okay, hvad for nogle elementer har vi i Go-Go Berlin? Vi har 2 guitarer og vi har en synth. Og som pigerne kan lide det. Han ville bare have noget på den gule baggrund også. At der er 2 guitarer for eksempel, ikke? Det er vi fuldstændig ligeglade med. Ja. Nu kan det være, hvis der kun er 1 guitar, så er der kun 1 guitar. Ja. Og hvis der er 10 guitar, så er der 10 guitar, så må vi fandme sige det. Så må vi hyre dem til, når vi skal live, ikke? Og det er rart at have det opdelt på den her måde den her gang. Fordi det har nemlig før været altså bare live, hvor det lige pludselig sådan, vi er så glade for vores album, så de er en del af vores udvikling, men den næste del af vores udvikling var også at sådan omfavne plade mediet, altså det er vi stadigvæk kæmpe fan af, lige meget hvad branchen siger, de kun vil signe singler og pis og lort, det handler om plader, mand. Og Pia, vi har den video, Human Sadness, med Julian Casablanca and The Voice, ikke? Si. Ja. Der er noget rart i den måde, de omfavner musikvideoer på, fordi det er ikke det samme mere, og der er ligesom ikke et sted. Altså, når du sidder og laver et budget på en video, så sidder du og kigger på penge, du bare kommer til at miste. For de kommer ikke til at komme ind nogen steder. Altså, det er ikke MTV afspiller det ikke og giver dig penge for, at du har lavet det. Så der er sådan, det er en underlig. Musikvideoen er et underligt sted, men den er stadig utrolig værdifuld, fordi folk ser det. Det fede er, at man har skåret det ligegyldigt fra. Altså ligegyldige musikvideoer er fuldstændig ligegyldige, men vigtige musikvideoer kan blive kæmpe. Altså både den der Human Sadness er et fuldstændig fantastisk stykke videokunst. Og jeg har det samme med No Church in the Wild, med Watch the Throne, med Frank Ocean. Et fuldstændig fantastisk musikvideo, lavet af Romain Gavras, som også har lavet den Justice-video. Og det fede er, at man har skåret alt det der ligegyldige væk. Altså, ligegyldige musikvideoer kommer ikke til at hjælpe dig. Altså, jeg kunne lige så godt bare lave en lyric-video. Men de der, de går ind og gør noget ekstra, og sådan går ind og gør, at folk har lyst til at dele det. Det synes jeg, der er noget smuk udvikling i. Altså, der er så meget negativt i musikbranchen og i videobranchen og alle de der ting, fordi der lige pludselig ikke er nogen penge. Folk gider ikke betale for det. Men de vil gerne bruge det mere end nogensinde. Men der er noget dejligt positivt, synes jeg, i sådan, at man skærer fedtet fra, og så kommer der bare alle de her fantastiske videoer. Ja,